Så, nu har Per spid. Marius, du skal ikke lige smide sten i vandet. Hvis du rammer så er der ikke et net med herhen, Carl Emil. Vi ved nu ikke, hvor stor den der fisk, Per han har på, den er. Er den stor? Den arbejder i hvert fald godt. Nu 1,5 kilo skulle små. Carl Emil og mig, vi håber jo, at den er mindre end dem, vi har fanget. Prøv at kigge ud i vandet, Marius, og så se, hvor hen fisken er. Der er den ude. Wow, den er stor. For satan. Nej. For satan, den er stor, mand. Nej. Det er da vist dagens største. Marius, prøv at komme op og se fisken. Det var sådan en joint venture, Per. Den er hoppet af. Hvad er den lige hoppet af? Op i nettet. Det er da for vildt. Det er nærmest en laks. Hvad se på? Ja, det er den altså. Lad den ikke lige ligge nogen i det sand. Jeg holder den bare i luften. Jeg filmer jer. Det er den der for vildt. Det er kraftedeme stor. Ja, det er den. Skal vi stikke den? Det vil den ikke. Jeg har godt ved den. Det har du så ikke. Ej, pas nu lige på dine fingre, Carl Emil, ikke også? Ej, hvor er den stor, det var lige mand. fra verden selv sådan noget. Hold da bedst. Carl Emil, det er... Jeg fik den på krogen, og Per han trak den ind. Det er sådan en brorfisk. Lad lige være med at få den over i det jord der, ikke også, Carl Emil? Skal du lige strække ud? Nej, jeg får ved at få krogen selv. Tillykke med Ja, tak da.